Jeg hedder Mads. Ja, jeg hedder Jukke. Og vi har så læst på Samsø Efterskole begge to. Her på Samsø Efterskole, der sejler vi i nogle gamle spækhugger. Og det er solide både, og de kan holde til at få nogle tæsk. Og det får de fandme. Ja, de får nogle tæsk, men de kan holde til det, og de sejler godt. Yeah. Man behøver sikkert kunne sejle for at sejle her på skolen. Man kan sagtens lære det, så det er ikke noget problem. Og man skal heller ikke have noget yderligere udstyr med for at sejle. Man kan nøjes med bare have noget regntøj med. Det er en god ting. Altså, der er jo noget, man kan få dulighedsbevis her på skolen. Og det er så en af hver mandag, tror jeg nok, det er mandag aften, hvor man så kommer op, så har man så det. Og ellers normalt til de normale valgfag, når man sejler. Så man bare nede, og så sejler man et par timer, og så tager man hjem igen. Altså, det forløber så over et helt år, det der med at have båd, jo. Altså, ja. Der er også noget forårsklargøring og noget. Den skal også op ad vandet igen, og den skal registrere, den skal registrere til foråret. Der er rigtig meget arbejde. Sådan. Vedligehold og der er faktisk mange ting i pakken, og så er der den friske luft også, jo. Vi kommer lidt rundt her omkring Samsø og lidt til Fyn en gang imellem og lidt, så det er en fin lille tur. Ja. Så er der altid sådan en lille intens fight om, hvem der er bedst, jo, og hurtigst. Og det ved Mads godt, at det er jeg jo. Jamen, det er jo sådan til mig, der er det. Ja, det er du så godt nok ikke, din spade, men nå, okay, så. Hun må ikke være på video. Nej, men der er en lille fight om, hvem der er hurtigst. Så det er også meget sjovt, indbyrdes, forsigtigt og stille og roligt. Der er jo venskaberne, altså det er ikke ens betydende med, at det er dem, man snakker med. Altså, når man er på skolen, altså man snakker med nogle andre, når man er ude og sejler, og man sejler med nogle andre, altså. På den måde, så har man ligesom sammen med flere forskellige, det er meget rart.